Filmen, I skal se i dag, er sådan lidt en del anderledes, end det plejer at være. Og måske ikke sådan helt med det samme finish, som det plejer at være, fordi at i dag så får jeg besøg her i værkstedet. Og vi laver så et nyt forsøg med at lave films optagelser til to YouTube-kanaler på samme tid, så det kan måske godt være, at det bliver sådan lidt anderledes. Så er det blevet søndag, og nu har jeg fået besøg af selveste Krohm Liestrup Maskinstation, som har den der YouTube-kanal, som hedder det samme. Og jeg tror, vi får en mega fed dag. Det håber jeg i hvert fald. Og nu har Morten jo kommet forbi her for at tage mig med til det der showbiz til i dag. Og så samtidig med, så har Morten så også fået de der skilte, som ligger dernede bagved. Men nu har jeg så en sjov overraskelse til Morten, fordi at jeg har nemlig noget til at lægge herunder, som vi lige kan kigge på, når vi lige har flyttet dem her. Og nu er det sjove i det her, at Morten han ved ikke, hvad det er, at vi har her i. Prøv at komme herind, Morten. Prøv at løfte den der. For jeg har en hel ballade til at lægge af sådan nogle slanger der, og de der haner der, og de der to stempler der. Ej, hvor fint. Og hvis du kan bruge dem, noget af det der, så er det dit. Tusind tak. Det er, fordi det, der ligger det, bare samlet støv herhen bagved. Det er godt nok pænt af dig. Og hvis du kan bruge de der fire hjul, der ligger der også, så må du også gerne få dem. Og det tror jeg faktisk lige nøjagtigt, at de passer rigtig godt på en ting, jeg faktisk skal have vist noget, jeg har, som jeg har fået. Som, ja. Tusind tak, Sten. Det er jeg, hvor pæn er der. Det er bare ånden. Ja. Det er det, som jeg siger altid. Man skal aldrig nogensinde smide noget væk. Ja. Fordi lige pludselig så kan man bruge det, eller så er der nogen, der kan bruge det. Ja. Hej, velkommen til. Jeg er været så heldig, så jeg får lov at komme over og besøge Stens Kreative Værksted. Det har været en lang tur til Jylland, men inden så længe, så skal vi ud og brænde noget benzin af. Og jeg har taget en gave med til Sten, det vil sige, at jeg har faktisk taget to gaver med til ham. Og senere der kommer I til at se, fordi jeg har fået en rigtig, rigtig fin gave af Sten, som jeg slet ikke regner med. Jeg har faktisk lidt gåsehud over det nu, fordi det er virkelig pænt af Sten at få jer med det. Men det kommer I til at se senere. Det skal jeg nok vise jer. Og nu synes jeg, at Sten han skal pakke gaven op. Nu er jeg heldig, at Morten han også har taget en gave med til mig. Og nu er jeg så spændt på at se, hvad det gemmer sig hernede. En dejlig t-shirt. Ej, den er fed. Det er faktisk sådan, at jeg tænkte på, at jeg skulle have lavet nogle t-shirts. Hey, den har jeg set før, den her. Den har du set før, ja. Ja, det er nok 3-4 videoer siden, jeg stod med den. Ja. Ja. Den skal nok være brugbar. Den er faktisk ikke lige færdig. Ja, det kan jeg godt se. Men jeg har haft lidt travlt med at lave minitraktor til at skulle på den tur her og besøge Sten, og vi skal til Ejstrupholm og pløje lidt senere. Så hammeren er ikke blevet færdig, men den kan Sten selv lave færdig. Det tror jeg godt, jeg kan finde ud af. Om han vil have den, som jeg havde tiltænkt, den skulle være, eller som han selv har lyst til. Og nu har jeg så snydt lidt, fordi jeg har faktisk en gave mere til Morten. Nå. Men nu er der så et sjovt twist i det her, fordi at
herinde i, der er der en sjov ting. men nu vil det være sjovt, hvis at du først åbner, når du kommer hjem. Når du kommer hjem? Ja. Nå. På et eller andet tidspunkt, på en af dine film, eller måske den her film, som du laver i dag. Tusind tak. Det bliver spændende. Det glæder jeg mig til at åbne. Ja. Og det håber også, I glæder jer til. Fordi... jeg ved, hvad der er inde i den her. Så er vi kommet ud på legepladsen, men desværre så drukner det lidt i vand i dag, det her. Så blæser det også rigtig meget herude. Men der er nogen, der kører lejer lige nu. Så er vi simpelthen kommet tilbage til Troldhede igen, efter vores veteran stævne. Mm. Det har været skide hyggeligt. Det synes jeg også, det har været. Ja. Det synes jeg faktisk. Det var godt, du tog med. Ja. Det har været pisse hyggeligt at besøge dig. Det har det. Og så har jeg fået min skilte med hjem. Ja. Langt om længe. Ja. Ja, jeg har stået trygt og godt i hos dig. Ja, det har det. Ja, ja. Og ja. Jeg håber, du kan passe trøjen. Jamen, det finder jeg ud af på den tidspunkt, du kan det. Ja. Og håber, du får gavn af hammeren. Ja, når jeg får den lavet færdig, så gør jeg noget. Ja, hvis du har lyst til at lave den op, så kan du gøre det. Ja, så jeg tror, det passer meget fint. Ja. Så tak, fordi I så med. Det var skide hyggeligt. Og så har jeg vist lige 4 timer hjem. Sådan er det jo.
Nej, man skal jo køre herovre. Det er herovre, det sker. Det er herovre, vi hygger os. Så, ja. Så tak for i dag, Sten. Selv tak. Det var rigtig hyggeligt. Og som du selv sagde, rigtig spændende. Ja. Og så har man fået en masse sjove ting at tænke over. Ja. Der sker jo nogle ting derude, det, som man... Så får man lige snakket med en, og så får man lige... Har du hørt, at... Og nogle gamle historier, som du selv har snakket om, og det er bare... Jamen, de der mænd, det er jo, de har bare en masse erfaring, som man bare ikke kan... Du kan ikke finde det på nettet nogen steder. Nej, det skal man altså ud og opleve. Og det er også det, der er rent spændende. Ja, det er det. Ja. Så sådan er det. Yes, så er klokken blevet lidt over 7, og jeg har fået aftensmad. Og travler er kommet ind i værksted igen. Og så lige her til allersidst, så kan jeg lige fortælle Morten, at jeg faktisk sådan rimelig godt kan passe den her t-shirt her. Der er måske lidt at vokse i, men det er jo fint nok. Og nu håber jeg, I synes, at filmen i dag har været lidt spændende. Og også lidt sjov måske, og lidt anderledes, men jeg ville gerne have lavet mange andre flere sjove optagelser til det der, hvis jeg har en træffer. Jeg ville også gerne have kørt meget mere med min traktor, men desværre så kom der en hel del vand ind imellem, så det blev ikke til så meget, men det kan nu være, at jeg får muligheden på et eller andet tidspunkt. Det er der en meget stor chance for. Så det var det for den her gang.